spiller vi parkour, og jeg spiller i Created, fordi der skete en bug før. Jeg prøvede det, mens jeg havde liv, så døde jeg hele tiden. Nu er jeg på det i Created. Hvis jeg ikke ud af Created, det er alt det, så for eksempel, man kan flyve. Jeg er så dårlig til det her parkour med sådan noget der. Det er også vanvittigt. Jeg er også ret god til parkour med almindelige ting. Med blokke. Og det her, det er en Rasmus, der lavede faktisk. Og jeg tror, at der er mange af jer folkens, der ser Minecraft, hvis I spiller det i hvert fald. Pis. Er du så god til parkour, eller hvad? Fordi jeg tror, du har gennemført den her en gang. Okay, jeg flyver bare hen på den der. Hen. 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 Det er mega godt det her. Jeg kommer sådan lidt træne mig mere nu. Så gør jeg bare det, hvor jeg faldt ned. Det vil tro. Det er lidt nemmere. Se. Jeg kan næsten finde ud af det hele af den. Derhen, derhen, derhen. Derhen, ned. Så er noget her ned til. Og der er et checkpoint hernede. Hvis vi gør sådan, man kan downloade den, så er det lige meget. Fordi det gør vi ikke. Det er det her, hvis man fejler. Er jeg så dårlig til, at jeg ikke altid kigger mig for, eller hvad? Bye bye. Prøv at læse det her, folkens. Nu tror jeg, jeg læser det. Bye bye.